Det, jeg vil sige i aften, det kommer til at få store konsekvenser. Mere, at man ikke samler flere mennesker. Sendes hjem. 100 mennesker. Kæmpe konsekvenser. Markederne falder kraftigt. Nu skal vi stå sammen ved at holde afstand. Danmark lukker ned. Bliver det godt igen? Alt bliver godt igen. Kommer solen frem? Solen kommer frem. Blomster alting op? Alting blomstrer op. Bliver alting født på ny? Alt blev forandret, tiden gik i stå. Verden blev ændret, for store og små. Intet var som før, men hvad end du gør, stol på mit ord, når jeg siger til dig, alt bliver godt igen. Solen kommer frem, alting blomstrer op, ting bliver født på ny. Tid gik i stå. Bliver godt igen. Verden bliver